Kaptajn Sonar. To mandskaber, besætninger, glidende under vandet i jagten på hinanden. Kaptajnen sætter kursen. Styrmanden klargør våben og overvågningsudstyr. Og maskinmesteren forsøger at holde alle systemer funktionelle på de rigtige tidspunkter. Sidste mand er radiooperatøren, der holder øje med den anden ubåds instruktioner og forsøger at finde ud af, hvor på søkortet de er sejlet hen. Det kræver stærkt samarbejde at være den ubåd, der først får fyret torpedoerne af i den rigtige retning og kan stige sejrrigt mod overfladen.